Hvad fanden? Hvad er det nu, du drikker igen? Er det råolie? Biodynamisk! Biodynamisk! Nu kunne jeg godt tænke mig lidt bistand til en kold pilsner. To pilsner. Tre pilsner. Kunne du ikke tænke dig at bistå lidt med det der norske øllebrød eller hjemmebryg? Ingen vil fruke med det sin. Du er for rask. For rask? Ja, helst. Kan du godt under os andre lidt af din sundhed? Ja, det vil ikke ske. På eget ansvar. Pyt. Glemte at ryste flasken. Og god. Jeg ser på dig, og du ser på mig. Og jeg ser på dig, og du ser på mig. Og hylder mig rundt på dig. Hvad i alverden skal det her forestille? Norsk folkedans. Ja, det er norsk folkemedicin. Altså, multebær og distilleret klipfisk. Ja, og 2-3 pilsner.